FC København er tilbage i Superligaen efter deres flotte præstation i Champions League. Nu er det hverdag igen, og de skal møde Viborg. Men vi så jo sidste gang, de havde været ude at spille Champions League. Der tog de til Horsens, vandt disciplineret 2-0. Kan de lave en lignende nummer op i Viborg? Ja, det skal være disciplineret, for det er svært at gå fra Champions League og ikke fyldt parken, men i hvert fald en parken med rigtig mange tilskuere, så til Viborg Stadion, det må vi sige. Og det er også en øvelse, de er blevet dygtige til i FC København. Jeg tror, de kommer til at vinde, selvom de generelt de sidste par kampe har problemer med at åbne det her Viborg-hold, så tror jeg, at FC København kører den her hjem, men de kører den hjem med en lille marken, så de kommer til at vinde med præcis et mål. Jamen, jeg er lidt på samme vogn som dig. Jeg synes også, at FCK selv med de reserver, vi forventer, kommer til at spille, som ikke spillede så meget i parken, eller slet ikke spillede, for det er altså stærkere end Viborg. Men spørgsmålet er selvfølgelig, hvornår får de hul på byllen, hvornår får de scoret? Og jeg synes, der er lidt god værdi i at spille, at de måske vinder med mere end et mål. Jeg spiller så som Asian Handicap, så hvis du går hjem, Mikkel, så får jeg pengene i retur. Men hvis de scorer to mål, som de gjorde i Horsens, så er der gevinst til mig. Ja, apropos den kamp i Horsens, jeg gik efter den kalkyl i den kamp, at det ville blive disciplineret, det ville blive målfattigt, fordi Horsens ville stå og forsøge at låse kampen ned. Viborg vil gå til den her kamp med præcis den samme indstilling, så min kalkyl er nøjagtig den samme som den kamp, jeg havde i Horsens. Jeg tror, at FCK kommer hertil og skal låse op, bruge den nogle kræfter. Og det bliver ikke med en kamp med specielt mange mål. Jeg vælger sådan der en forsigtig Asian variant og siger under 3. Så under 3 mål. Ikke så godt betalt som nogle af de andre varianter, man kan spille, men i hvert fald en, der så er mere sikker, i hvert fald på papiret, når Viborg altså tager imod FC København.